Regning med decimaltal. Addition. Når man skal regne med decimaltal, skal man huske, at decimalerne, f.eks. tiendedel, der står umiddelbart efter kommaet, kommer af, at man opdeler et helt tal i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 lige store stykker. Hvert stykke svarer altså til en tiendedel. Det samme som decimaltallet 0,1. 10 tiendedel er altså det samme som 1 hel, ligesom 10 gange 0,1 er lige med 1. Det samme gør sig gældende, hvis man tager en tiendedel eller 0,1 og deler op i 10 dele. Så er en del en hundreddel eller 0,01. 10 hundreddel er så det samme som en tiendedel, hvilket vil sige, at 10 gange 0,01 er lige med 0,1. Det er altså sådan, at 10 hundreddel er lig 0,1, og 10 tiendedel er lig 1. Vi ved også fra tidligere, at 10 ener er lig 10, på samme måde som 10 tier er lig 100. Addition med decimaltal. Når man skal lægge to decimaltal sammen, som f.eks. 23,73 og 34,16, regner man på præcis samme måde, som hvis der ikke havde været komma i tallet. Man starter længst til højre. Hvis der ikke havde været et decimaltal, ville enerne stå her, men nu er det altså 100 dele. 300 dele plus 600 dele giver 900 dele, som man skriver på 100 delenes plads. Videre til tiendedelene. 7 tiendedele plus 1 tiendedel giver 8 tiendedele, som man skriver på tiendedelenes plads. Inden man går videre til enerne, skal man huske, at der kommer et komma. Så det skriver man også i resultatet. Så er det enernes tur. 3 ener plus 4 ener giver 7 enere, som man skriver på enernes plads. Til sidst tierne. 2 tier plus 3 tier er 5 tier, som skrives på tiernes plads. 23,73 plus 34,16 er lig 57,89. Man kan selvfølgelig også regne lodret. Resultatet bliver det samme. Husk altid at skrive kommaerne lige under hinanden. Lad os tage et eksempel mere. 46,78 plus 38,89. Som før starter man længst til højre. Her står 100 delene. 8 plus 9 giver 17. Men der kan ikke stå 17 på 100 delenes plads. Der kan højst stå 9. I stedet tager man de 700 dele og skriver på 100 delenes plads. De 10 100 dele, der er tilbage, ved vi fra tidligere er det samme som en tiendedel, så den afsættes som en mente ved tiendedelene. Så går man videre til tiendedelene. 7 plus 8 plus 1 i menten giver 16. Man skriver igen de 6 af de 16 tiendedele på tiendedelenes plads. De 10 tiendedele, der er tilbage, er det samme som en hel, så den ryger i mente over enerne. Ligesom før husker man kommaet. Så skal enerne lægge sammen. 6 plus 4 plus 1 i mente giver 11. Den ene ener skrives på enernes plads. De 10 ener, der er tilbage, er det samme som 1 tier, så man skriver 1 i mente over tieren. Så mangler blot tieren. 4 plus 3 plus 1 i mente giver 8, som skrives direkte på tiernes plads. 46,78 plus 34,89 er altså lige med 81,67. I en lodret opstilling ser det således ud. Hvis der er et decimal mindre i det ene tal end i det andet, kan man med fordel tilføje et 0. Så begge tal består af 100 del, tiendedel, ener og tier. 100 delene lagt sammen er så 0 plus 9, hvilket giver 9. Tiendedelene er 6 plus 1, som giver 7. Husk kommaet. Enerne er 6 plus 3, som giver 9. Og endelig er tierne 2 plus 7, som også giver 9. 26,6 plus 73,19 er derfor lige med 99,79.